sammen, jeg hedder Fine, og det her det er mig, Karen. Karen står lige herude, og i dag der skal vi lave en lille skuespil med Romeo og Julie, og hvor jeg er Romeo, og hun er Julie, og sådan også fede roller. Det handler om, at jeg ikke gider at kaste mit gyldne hår, og så kaster jeg et lagt på hende. Bare se. Romeo, kast dit gyldne hår! Nej, det er kast mit gyldne hår! Hvorfor kaster du ikke mig her? Ja, nej, noget så. Nu kan man komme ind, og jeg lukker vinduet. Sådan der. Nu skal jeg fortælle jer om en top, hvis man kan sige sådan. Vi har top 5 af de bedste sange. På 5. klassen kommer Call Me Maybe med Carly Rae Jepsen. 4. klassen Drive by Train. 3. klassen Tomgang med Shaka Loveless. Og 2. klassen Your Paper med 5. Og den bedste sang Whistle med Florida. Jeg skriver Whistle med Floridas link hernede. Og Tomgangs Shaka Loveless nye musikvideo med Tomgang. Og der kommer Karoline til at spille Romeo. Okay. Nu skal vi til noget mega funny. Nu skal vi lave en konkurrence igen, hvor man vinder Smarties. Jeg vinder sådan en Smarties kort. Den købte vi ikke forud. Så vi valgte forud. Og vi har ikke spist den med. Nå, okay. Vi går hen til nu. Okay. Og man vinder Smartiesne. Ja, den kan jeg. Okay. Start nu. 3, 2, 1, nu. Så holder det. Okay, hvis den er vist, jeg tegner sådan en hernede. Det er en ballon og en hat og YouTube. Det var ikke meget. Please, jeg vil simpelthen gerne have en Smarties. Og her kommer Karolines min. Den siger jeg sej, og så har den en hat og store fortænder og en ballon, og så har den nogle fødder og nogle balloner. Ja, så er der også et lille hoved. Ja, og I skal lige skrive, I skal bare skrive Signe og med G. Ikke skrive Signe med G, hvis det er mig, og Karoline med C, hvis det er hende. Okay. Der var sådan en konkurrence. Karoline, vil du fortælle om konkurrencen? Ja. Ved hvad? Man skal faktisk ja, man skal lige sådan noget musik på, som jeg var på den der ja, man har, vi sætter noget musik på, som er der i 10 sekunder, og så skal I gætte, hvad for en sang det er, og hvad sangen hedder. Jeg kan lige råbe og sige, det er en god sang. Her kommer den! Jeg skal lige se, hvor lang tid jeg er gået. Det var sekunder. Ups. Det var ikke så godt. Men okay. Nu vil Marco lige nødt til at spille på instrumenter. På noget. På noget. Det er sådan nogle der instrumenter. Og lige nu spiller på den her måde. Og jeg vil nok få sådan her skål, der står udenaf. Og en kæmpe kål. Og vi har ikke gået så meget. Vi er gået ud her så.
Start from sommerstikkerne. Okay, 1 og 2. 1, 2, 3, nu! Okay, nu vil jeg vise jer noget. I hvert fald ud af. Ja, det er fordi vi så skal vi muligheder. Nej, det var sådan rigtigt. Vi skal lige se jøj. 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 Ej, jøj. Fordi vi skal lave konkurrence. Nej, fordi vi skal spise løg. Så vil vi spise løg. Vi skal spise lidt her. Men ikke det hele. Ja, skal vi? Ja, okay. Vi skal spise en hvidløg her. Okay, det tror jeg ikke, jeg gør. Okay, hvad vinder man? Okay, jeg vinder. Den der tør skal spise den her. Vinder. Min påske her. Han påsker han i skabet. Ja, nu men vi kan lige finde ud af, hvem der vinder, okay? Okay. Okay. 1, 2, 3, nu. Ej, oh, what is that? No, what? What's this? Ej, jeg fandt ikke komme til at grine. Jeg græder. Jeg fandt at spise en løg. Jeg spiser den. For en 5 dig, hvis jeg spiser et glas. Nej. For en 2. 1 krone. En krone. Det skulle jeg. Så tager jeg med i morgen. Nej, jeg skal skrive noget. Ej, jeg får helt ondt i maven. Så er jeg virkelig. Spis det. Okay. Er I klar? 3, 2, 1. Okay, vi ses! Ja. Hvem skal lige synge vores sang? 2 sekunder. Okay, vi synger. 1, 2, 3, nu. Kartoffel, kartoffel, kartoffel. Med brun sauce og flæskesteg. Og så kommer remoulade og mayonnaise. Og så til dessert skal vi have noget kaffe, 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 kaffe og lidt is. Til morgenmad skal vi have cornflakes, cornflakes. Og så skal vi spille lidt Ludo. Ludo. Ej, den der. Ej, den smager godt. Hej, hej, vi ses. Hej.